Det er jo level 100. Ja. Så der er din du til at have en høj pande. Ja, det er det. Jeg hører, der er en kat, der bliver tæsket et eller andet sted. Og en charge han også. Han er misset. Uha. Ja, ja, gud. Okay. Delivery. Ja, det må man sige. Han tager det skrækket igen. Ja. Masser liv. Masser. What the? Ja, men han blev brugt en flag. Jeg tror ikke, han kunne se mig mere. Så jeg tror ikke, jeg mistede, at jeg var der. Men det gør han bare. Og så er minut til London. Ja. Kan andre også se det? Det kan faktisk... Det ved jeg ikke helt. Det går jeg. Det tror jeg, jeg kan se den. Nej. Jeg kan se den der ring, han er inde i. Jeg vil lige prøve at lifte min båd. Big test. Det gider du okay. skal jeg lige have det? Sådan der. Okay. Kom. Go. Kom. Down. Den er overhovedet ikke worth det her. Wee. Kan jeg nå at poppe min gøjder? Ja. Okay, så tager jeg lige en anden rift. Der er flere. Okay, både i rifts fungerer ikke. Nej, men vi er nødt til at prøve. Ja. To gange. Han. Ramte mig en gang. Ja. Nu ramte tre gange 20 skal. Coming! Jeg tog lidt, som jeg ville nå at ramme ham, før han skød mig ind. Nå, ja. Kom her. Kom her. Ups. Delivery? Ja. Og så bliver man bare skuffet over pakken, man får det lidt ærgerligt. Hvad? Det var ikke en fuck, synes jeg først. Nej. I'm just kidding. Jamen, de har et launchpad, vi kan bruge. Og så ligger den... Ja, jeg har minis, og der er en medkit der. Hey, det var alting! Man jo ikke ret meget med den her. What? Wait, henchmen plejer ikke at dø i zonen? Det gør Jumper ikke mere. Jeg tænker bare skade. Nej, men de plejer at dø i Insta, det gør det for sidste sæson. Skam, det kom. Hov, han døde til en anden en. Han er armt 50. Han er død. Han er fedt igen ham derovre. Okay. Mm. En big tech. Ja, yeah, nok bedre end... Nå, der er sådan en gul. Jeg ved, der er to big techs. A big shield... Fuck, der er en ude i zonen! Hvad fanden laver han? Han har en RPG også. Han er jo fucking crazy. Er der to, mand? De har begge to RPG'er. Nej, men hvad? Hvad laver de? Jeg kan ikke mats. Ja, det gør de alle klare skud. Hvad vil de lave? De bliver til zonen, altså. Ja, men de har medkits, men... Jo, men den er lang. Ja, yeah, true. Jeg ved ikke. Hvad fanden? Okay. Skrider der på. jeg er gået all in. Jeg har også skin på og... Rap? Ja, rap. Det hedder skin. Easy sko, okay? Det er rigtigt. Bare for den der. Mange tak. Ja, jamen, der må en ven. Bare så bagved også. Fuck, jeg troede, de var... Dobbelt headshot. That's what you get, bitch. Crack. Ej, jeg kan ikke se hende. Hun er meget død. Hov, jeg kan. Wait. Stå. Rigtigt. Knock den ind. Jeg kan bare, jeg kan ikke engang bygge væg. Hun står og hopper derop. Fuck, jeg har ikke noget dybt, jeg glemte det. Nej, heller ikke. Nice. Det var den lange akkede fight, det der. Skide godt. Han kan jo til dig også. Det lyder dejligt. Bare lige... For nu gav du mig en, så tænkte jeg, så må jeg lade give dig en også. Hold på! Hvordan gør du det? LOL! Ja, det skulle måske ikke have vist dig. Hvor lang tid? Du. Jeg så dem godt, da jeg bare skulle tage et screenshot. Sådan, hvorfor ligger de sådan? Det ser da mærkeligt ud. Ja. I musik. Hov. Jeg parkerer det ind i hulet.
Det ved jeg ikke. Lige ved mig. Åh. Hun er ved. Jo. Okay. Ramte hende engang. Joink. Der var en update med... De gav det lige navn. Ja, og så det var fjernet igen lige efter. Det giver ingen mening. Fortnite i en nødskal. Makes no sense. Det er, jeg tror ikke, du syner. Altså, hører jeg også syner. Så hører jeg i hvert fald også syner. Ja. Hører jeg syner? Ish. Hvad siger man? Det er faktisk ikke. En 3 gange 23. Oh. Hun healer. Hov, der er nogen siden af os. Jeg nader det hele. Det ramte ikke nogen af dem somehow. Det ved jeg ikke, hvor var han. Nej, der skal jeg lige på os. Ja, det er jeg så trold for. 43. Og det er din pande, der gør, du nem at med sniper. Nej! Under the sea. Under the sea. Da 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 Get the world around you, but right here on the ocean floor, such a wonderful, nah, fuck, such wonderful things so around you. What more is you looking for? Under the sea, under the sea, it's darling, it's better. Take it from me. Up on the shore, they work all day. Out in the sun, they slave away. While we devoting full time floating under the sea. Ej, Google, det er dejligt. Det er en god sang. Ja. Det er min yndlingsdisney sang, tror jeg. Den er, ja, det er en klassiker, det er det. Ja, du må spørge den måde, han synger på, det er genialt. Ja, ja. Under the sea. Ja, så kan jeg sgu google under the sea for at finde teksten. Det kommer til at skrive under da. Ja, det er. Ja. Under the sea. Under the sea. Krum, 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 du, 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 du. Det er we. I am taking a shit, shit. Okay. Har du kørt den sang? Nej, det har jeg ikke. Yeet. Piss. Yeet. Det var lidt mere damage. Nå, var ikke lige flest ud. Og Mads. Han har hele ham. Jeg havde kun 3 skud i en shotgun. Shark har det ikke så godt mere. Nej, men det er lige ved at komme over vandet. Ja, men har det ikke så godt mere over vandet? Nej, det er rigtigt. Nej, det er set bedre det. Få en pistol ud af første key. 3 gange i træk nu. Så er det bare sådan nogle ting. Hvad fik du? En pistol? Jeg har også fået en pistol. Skide godt. Somewhere over the rainbow. Var det sådan lidt af den? Nej, det var det nok ikke. Jeg tog bare en af dem. Og bare pludselig. Det ser godt. Der er nogen, der landt oppe, som så skyder ned. Ja. Han er laser, han er landt oppe. Gidoki. Der må hende komme lige og fight med en mand. Fight like a man. Mhm. Og nu bare kan han den Charles Hobbs. Smak den away. Hallo. Ah. Ba-ba-ba-ba-ba. Hvor er det, de skyder på? Hvad? Oh, det er over sydøst, det er langs. Ja. Han er en crack. Han er cracked ovenpå der. Ram 2 gange ned. Jeg ved ikke, om det rammer noget, det der. Tæt på. Den er knocked. Yes. Om han prøvede lige at launch, men der var noget ovenover ham. Havde jeg også ikke. Åh, den slår smut på vandet! Lol. Han er smut, ikke? Ej, hvor den ramte det der i ham! Jeg skulle gerne være en del low. Ja, nice. Han røg ind igennem. Just got burned by Cutter! Oh, I'm so hot, it burns! Jeg brænder lige mig selv også, sådan der. Død, de spækker stadigvæk. Ikke gå. Nej, der er kun en tilbage. Nej. Ikke gå. Jeg spiller musik for dig. Han nåede lige at gå ind og trøn. Nej.
Vi skal til ind i zonen, du. Åh, okay. Hvad skulle jeg holde, siger du? Midkit. Okay. Den hej, der tog en vivstrøm. Holy shit, den flyver. Åh, okay, au! For fan! Jamen, jeg havde ikke lyst til at leve alligevel. Okay. En har der nu gang i den. Jeg ved. Ja, der er en med en kæmpe god blume. Eller så er han på control, eller... Ja, det er... What? Ja. Altså, han er på control ham der, og det er jeg ligeglad med, hvad du siger. Jeg har ikke lyst til at lege med. Nej, det kan jeg godt forstå. Wait, hvordan... Jeg ved ikke, hvordan... Okay. Jeg ved ikke, hvordan der er en af mig. Hun er hvid. Der er en mere ovenover. Ja. Er to mand, galaktiv. To mand. Der er 8 skud. Low nok. Wow. Nå, hende går bare hard after first. Det gør jeg også. Shotgun. Get a gay buller. Er det ingen, der opdager det her? Det er der. Det er det. Den lama. Det er langt, jeg ser sådan en. Den lama. For det første gang i 3-4 dage, jeg ser sådan en. Wow. Og på min... Der. Nej, jeg kan ikke rigtig markere den. Ja. Der er to. Ved du hvad? Må jeg se den? Åh! Ja. Ja, nu lander jeg så fucking elendigt. Ja, true. Same. Og der er tre! Oh my god. Ja, seriøst! Ja. Jeg lader en magers lige sidder der, men det har jeg ikke skudt til. Oh, fuck! Hvor er det lækkert gønne. Ja, der var lige nogen, der lige valgte at... Hvordan er det, at jeg glisser igennem tre af mine bygninger? Okay. Ja, okay. Så. Det ved jeg ikke, hvad. Det er derovre. Det er derovre. Det er... Under the sea. Under the sea. Det er faktisk over the sea, fordi det er faktisk over vandet, fordi det er... Men det er også lidt under vandet på en eller anden måde, men, fordi... Men det er jo... Teknisk set er det ikke under vandet, men level wise er det under vandet, men teknisk set er det ikke under vandet. Ja, yeah, true. Botanisk set er det ikke under vandet, fordi at... Fuck botanisk ting. Altså, den her samtale giver mindre mening, føler jeg. Ja. Ja. Det kunne gå rigtig galt. Nok, ja. Skide godt. Det var heldig, jeg ramte direkte. Der var tre decoys herinde. Kom der ned. Nå. Ah, okay. Ja, det var... Not. Nice. Wow. Nice. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Nej, det fik ham lidt væk fra mig. Han vil meget gerne have mig på en VLO. Nu gider han. Nice. Gider han der være. Crack. Nice. Har de samme skænden? Hun er ramt 68. Hopper ind i huset. Ned i kælderen. Kan vi tage boks, hvis vi kan det? Ja, okay. Ramt 920. Skide godt. Jeg ramte den også 120, tror jeg. Nå, flopper bare for dig her. Hoppet den nedad. Nej, jeg kunne ikke nå at skyde. Okay. Ja, okay. Der slår jeg lige laseren til. Jeg havde lige travlt med at kigge på hende derovre. Jeg har ikke lov til det. Eller? Det gør hun sgu. Det er så hendes ting meget af det. Kan så bare lige komme ned ned. Prøv at lade ned. Hvordan fanden får... Giver hun også lov til det? Det ved jeg ikke. Det gør med, kan det her. Jeg skal lige lidt ind. Break. Jeg skal også. Kan jeg nå det? Fuck, det kan jeg ikke. Et HP. Voldsomt. Fuck, den skader meget! Ja, det er også en af de sidste zoner, så det giver god mening. Ramt 100. Hvor mange mats har du? Ja, hvor mange har du? Ja, 700. 800. Ja, nu er det med mig, men du bruger dig selv med mig.
Ja. Opa. Det er ikke her. Ham den ene grabber bare væk. Okay. Han er dinger 52. Ramme din par gange. Tag nogle skud. En lidt lovende så. Ah, slap af, venner. Bloom. Han sidder oppe. Er han oppe, eller hvad? Det ved jeg ikke, at jeg så ham ikke. Grab ham. What? Jeg er nok ham her. Åh, kom op. De er over det hele. Ja, den sidste, han er over nord. Splitter ham. Han er nede. Han røg ned. To 88, 83 damage. Oh. Se, det, der hopper du lige ned i den. Prøv at få ham ud i zonen. Gør det da? Nej. Nå, nice. Men fik jeg ham? Du fik ham, ja. Jeg prøver at skubbe ham ud i zonen med shockpinder. Very nice. Under the sea. Smukt.